Vi har lavet en videorapport om tsunamibølgers hastighed. Formålet med rapporten er at forklare forholdet mellem havdybde og bølgehastighed, altså i form af en tsunami. Vi har opstillet en hypotese i gruppen, hvorved vi har fundet frem til, at når bølgehøjden er lav, har bølgen ikke så meget kraft og vil dermed ikke nå lige så langt og har ikke en så høj hastighed. Er bølgehøjden derimod høj, vil dens hastighed ligeledes være i høj fart, fordi bølgen får meget kraft. Materialer: tsunamikar, som er karret, vi brugte til at lave vores tsunamibølge med. Målebånd, som vi brugte til at måle bølgens levelængde. Stopur, som vi brugte til at tage tid med. Og en plade til at skubbe bølgen i gang, som var lavet af flamingo. Hvad gjorde vi? Vi har fyldt vores tsunamikar op med 2 cm vand til at starte med. Derefter lavede vi bølger i karret ved hjælp af et stykke flamingo, som blev ført skråt hårdt mod vandet, så der blev dannet en bølge. For enden har vi målt bølgens levelængde til at være 2,71 meter. Altså vi målte fra hvor bølgen bliver skabt til hvor karret sluttede. Her ses nogle billeder under forsøget. Efter fremgangsmåden og udførelsen af forsøget fik vi et sæt data. Vi indsatte dem i denne tabel, som ses her. Ved første kolonne er vanddybden indskrevet. I anden kolonne ses rejselængden for bølgen. Herefter ses den første, anden, tredje, fjerde og femte måling af forsøget. Heraf fik vi en gennemsnitstid, som ses her. Vi omregner det til en hastighed, cm per sekunder, og derefter til kilometer i timen, hvor vi fik disse værdier. Efter vi omregner vores data til hastigheden, altså kilometer i timen, indsætter vi dem i denne graf. Det ses her, at da der var en dybde på 2 cm, havde den fart på 2,4 km i timen. Ved 3 cm var farten på 2,7 km i timen. Ved 4 cm var farten på 3,5 km i timen. Og ved 5 cm var farten på 3,6 km i timen. Det vil altså sige, at jo dybere vandet er, jo højere er farten også. Her ses en formel, som kan beregne bølgens hastighed. I tabellen ovenfor ses en dybde her, 6000 meter, 200 meter, 50 meter og 10 meter. Ved hjælp af formlen har vi beregnet en hastighed, først i meter i sekundet, og derefter beregnet den til kilometer i timen. Det ses derfor, at hvis dybden på vandet er 6000 meter, er bølgens hastighed 873,396 km i timen. Sætter vi dataene ind i en graf her, kan det ses, at hvis dybden er 6000 meter, vil hastigheden være 873 km i timen. I det bølgen går ind mod land, vil dybden falde, og hastigheden ligeledes også falde. Som sagt gik vores hypotese ud på, at jo mere vanddybde der var, desto større skulle bølgens fart være. Det kan også ses på skemaet, hvor at jo mere vand der bliver puttet i tsunamikarret, desto højere bliver bølgens hastighed. Det vil altså sige, at hypotesen er korrekt, hvis man kan sige det sådan. Et andet spørgsmål, der også blev spurgt om, var om det var så muligt at løbe fra en tsunami, der nærmer sig stranden, og så skulle vi antage, at dybden var 10 meter. Det kan godt lade sig gøre, hvis du er verdens hurtigste mand, Usain Bolt, da han løber 37,3 km i timen på hans topfart. Ud fra vores beregninger vil det altså godt kunne lade sig gøre, hvis man er Usain Bolt, da du løber 35,66 km i timen, når den er på 10 meter. Det vil altså sige, at Usain Bolt har præcis 2 km i timen at gøre godt med. Det er muligt at varsle om tsunamier, hvorved man kan mindske de menneskelige og materielle skader. Man kan fx mærke det på rystelser ved hjælp af en seismograf efter et jordskælv. Eller også kan det ses, hvis vandet trækker sig helt op til kysten, eller hvis det trækker sig helt væk fra kysten igen, hvorefter det så vil komme tilbage igen i form af en tsunami. Men hvorfor er en tsunamibølge højere ved ankomst til land, end den så er på åbent hav? Tsunamisbølgers fart og derfor også højde handler om vanddybden. Jo dybere ned til havbunden der er, jo hurtigere vil bølgen være, og samtidig også lavere. Tsunamiens hastighed nedsænkes altså, jo tættere den kommer på land,
hvor havdybden formindskes. Da en tsunami består af flere bølger, som kommer efter hinanden, vil en sænkning af den forreste bølges hastighed betyde, at den næste bølge vil vælte ind over den forreste. Jo tættere tsunami og bølger kommer på land, jo mere vil denne bølgelængde mellem bølgerne blive forkortet. Jo flere bølger vælter ind over, energien vil blive rettet opad, og bølgerne vil derfor forøges. Hvilke forskellige måder kan så føre til en tsunami? Tsunamier udløses af undersøisk jordskælv. Når havbunden rystes af et skælv, sættes hele vandmassen ovenover i bevægelse, og det kan i nogle tilfælde føre til en tsunami. En tsunami adskiller sig fra de bølger vinden skaber, ved at være en svingning i hele vandsøjlen. En tsunami kan også dannes ved et meteornedslag, eller hvis en bjergside skrider ned ad havet. På åbent hav bemærker man dårligt nok en tsunami. Bølgen er sjældent mere end en halv meter høj, og den bevæger sig forbi med ca. 700 km i timen. Det er nogenlunde samme fart som et passagerfly. Tsunamier taber næsten ikke kraft undervejs, og netop på grund af den høje fart indeholder de masse energi, som udløses på lavt vand. Her kan flodbølgen rejse sig til en lodret mur af vand på 12 meters højde, nogle gange mere. Tsunamier forekommer i Stillehavet, fordi jordskælv er særlig hyppige her, men de kan optræde i alle have og endda i søer.